Hej, Anna. Vi er på Ayers Rock, og du har fødselsdag. Tillykke på fødselsdagen. Det er en stor dag. Og så må mor din mor måle, om du er blevet 6 år. Anna fødselsdag, og der har hun jo, og der er i dag. For Anna fødselsdag, og der har hun jo i dag. Og hører nu her, hvordan vi er lidt trompetet. Og der har hun jo i dag. Og hører du her, hvad er det, du har